laver lige en lille rundtur i det nye hus. For interesserede. Det er en tilbygning til Lavuk. Kan I se, hvor langt vi er kommet? Her kommer man ind. Det skal være den indgang, der forbinder os. Toiletter. Teknikrum. Ovenlys. Og ud til legepladsen, man kan se det. Kæmpe stort badeværelse. Kan man se noget af den gamle mur, som var ud til det fri. Det bygget sammen med huset nu. Går jeg sgu lige ud igen. Og slut.